lige bagud. Ja, det var bedre. Cirkel, ja, så er det chassis til venstre. Og backward. 2 stop 2 gange på 5, 6 jazz med højre fod på 1, 2 og stop og jazz med en kvart støtte til springer frem og 1, 2 og 3 op i rykker. Højre, venstre, chassis, højre og backward lige tilbage. Rokker frem og tilbage og så er det chassis til venstre side. Der kan rokke med højre så op til 2 stop på 5, 6 og jazz med højre på 1, 2 og stop og jazz stops. Bare en kvart støtte til springer frem og tilbage. Og rykker. Ding, dong, chassis højre og backward lige tilbage, sådan ja. Og så er det chassis til venstre, backward fra højre, 2 stop 2 gange med 5, 6 og jazz med højre. Og 1, 2, hvor vi skopper op i jazz, der er en kvart støtte til at springe frem tilbage. 6 og så er det rykker back, bum, bum, og det chassis til højre på 1 og 2 og rocking chair, 5, 6 og chassis venstre, back and rock, 2 squat. Og så er det jazz til box for 1, 2 og skop og jazz, der er en kvart og støtte og stræk og 1, 2 og rykker back. Ding-a-ding-a-dong, chassis og back and rock, og så rocking chair, og så er det en chassis til venstre side, back and rock og højre, 2 gange på 5, 6 og jazz med højre, og 1, 2